Det amerikanske politiske system. Føderation. USA det er en føderation, og det er en sammenslutning af flere delstater. Og staterne de har valgt en overstatslig regering, som kan lovgive eller udøve regeringen. Centralmagten det er det, man kalder for det føderale USA. Og USA har mange indbyggere, så derfor så må man dele magten op i dette enorme land. Her kan vi så se de her 3 delmagter. På det føderale niveaus magtbeføjelser, det er det der, hvor man må erklære krig mod andre stater. Delmagt mellem det føderale niveau og delstaterne, de kan opkrævning af skatter, og delstaternes magtbeføjelser, det er, at de kan bestemme politisk beføjelser, altså det her med politikerne. Checks and balance, det er, at man deler magten i 3. Op i 3, den lovgivende, den udøvende og den dømmende instans. Den lovgivende, som der er alt det her, det er, at den har magten til at vedtage og foreslå love. Og den udøvende, det er, at det er præsidenten, som skal sætte loven i kraft og underskrive dem. Den dømmende kan påvirke lovgivningsprocessen og erklære love som værende i strid mod forfatningen. Den amerikanske forfatning udgør fundamentet for den demokratiske styrereform i USA. Så det vil sige, altså her der har vi det føderale niveau og det statslige niveau og den lokale niveau her. Forholdet mellem de 3 magtindsatser, det er, at her har vi højesteret, som tager måske nogle høringer og sådan noget, og præsidenten, som der er regering, kan nedlægge veto mod nye love, og kongresset, senatet, repræsentanternes hus, de prøver om nye love indeholder grundloven, altså om det fortolker den her forfatning, de har. Så det var cirka det om det amerikanske politiske system.